Dagens bibelord er hentet fra salme 119, Bibelens længste kapitel, og det er et af de mest kendte af de 176 vers i salmen. Lad os læse vers 105. Her siger salmisten: Dine ord er en lygte for min fod, et lys på min sti. Og billedet er jo enkelt og lige til. Hvem af os har ikke prøvet at gå i en mørk skov måske, eller en mørk gade, og være glad for, at der var et lys, der viste os, hvor vi skulle hen. Og det er det, salmisten sammenligner Guds ord med. Guds ord, Guds undervisning, alt det Gud har åbenbart, i bred forstand og i snæver forstand, Bibelen som Guds ord, og Jesus som Guds ord, som levendegørelsen af Guds åbenbaring. Som kristen, som troende, men også som menneske, skal vi se det som noget helt enestående. Gud er ikke tavs. Han har ikke efterladt os i mørke om, hvor vejen går hen. Hvad det er, som er vigtigt i livet. Hvad det er, der bør være vores livsretning. Og her tænker jeg ikke på, hvad vi nu skal arbejde med, hvad der skal være vores erhverv. Men hvad er vores moralske livsretning? Hvad er det, vi skal se som vores kompas, for at bruge et andet billede? Gud er enestående. Han har ikke ladt os alene. Han er ikke tavs. Han har talt. Han har åbenbart, og han har gjort det i sit ord. Lad os takke. Far i himlen, tak for dit ord. Det er som et lys, der viser os vejen, vi skal gå. Heri er der råd og vejledning og hjælp for enhver, som er i tvivl om, hvad retning han eller hun skal tage i livet. Vær med os til at se retningen ved hjælp af dit ord og din rådgivning. Også i dag, vi beder i Jesu navn. Amen.